Пойдемте попить. Hej alle sammen og hjertelig velkommen til Sige. Mit navn det er Amalie, og jeg skal være en af jeres rejseledere her. Lige nu der står jeg nede på promenaden nede i Sige. Og det er altså en helt ny strandpromenade, der løber 3 km. Hernede der er der både restauranter og mulighed for at købe en lille is. Så kom med. Lige nu der står vi altså nede på stranden her i Sige. Og det der er så specielt ved stranden her, det er, at det altså går super lang tid fra man kommer ud i vandet og til der bliver dybt. Derfor er den altså helt vildt børnevenlig. Det er også hernede på stranden, at når man om aftenen kommer fra promenaden, så er der altså nogle forskellige loungebars og videre, som man kan komme ned og benytte sig af hernede. Så tag endelig jeres unger med til Sige, og så håber jeg, at vi ses!